er her i dag for at afvikle årets kok. En konkurrence, som har været i gang siden kl. 8 i morges. 10 fantastisk dygtige deltagere, som hver især har skulle lave 3 retter mad. En forret, en hovedret og en dessert. De har fået en råvarekurv, som de ikke har vidst på forhånd, hvad var. Og ud fra det har de simpelthen kreeret noget fantastisk mad. Vi har forberedt på den måde, at vi har trænet ufattelig meget. Altså, vi har virkelig prøvet at lave alle mulige scenarier op. Det her med at votere mad er mange ting. Det er lige, hvordan de arbejder i køkkenet, hvordan de håndterer råvarerne, hvor meget de smider ud. Men til sidst er det jo egentlig, hvordan ser det ud, hvordan bliver det præsenteret? Er der en idé med det her? Hvordan smager det? Sammen med når vi skal lave alt på dagen, og det er bare krævende i forhold til det, man laver derhjemme. Det er nok tiden, der er den største faktor der. Hvis du kan slå igennem, du har noget på hjertet, en vis selvsikkerhed, fuldt op med god smag, hvor vi kan se, wow, her er der et eller andet, så vinder man den her konkurrence. Årets kok 2019 er Christoffer Rixen. Ja! Jeg har lige vundet årets kok, og det har jeg eddermem brugt mange år på at komme hertil, så det er helt fantastisk. Jeg er så glad. Jeg viser i hvert fald folk, at jeg brænder for det, jeg laver. Hvis der er nogen, der har været i tvivl, så er de det i hvert fald ikke mere. Det har altid været en drøm for mig at vinde årets kok, lige siden jeg var helt lille. Og se dem, der stod op på scenen. Og det var jo idoler for mit vedkommende, så jeg har altid ønsket mig at stå deroppe på den scene. Og så er det sgu lykkes. Det synes jeg, det er helt fantastisk.